Min far har altid sagt, du ved ikke, hvor hårdt det er at drive virksomhed. Her, hvor der er alle de borgere her, der havde jeg så det, jeg kaldte mit lager. Det var det startede. Vi har altid haft det her med, at jeg er bedre end dig. Så blev mig og min far uvenner desværre. Så har vi ikke haft kontakt i et halvt års tid. Så vil jeg sgu også gerne bevise for min far, at jeg er sgu også bedre end dig på nogle punkter. Og hvis jeg ikke er bedre end dig, så kan jeg sgu også lidt af det samme, ikke? Så fandt jeg 15 kvadratmeter, der er højt til loftet, der er lyst, alt er nyrenoveret. Så ja, jeg har fået mit eget nu. Så jeg vil give 130% af, hvad jeg har, for at det skal lykkes. Lige så godt, som min far har lykkes med det. Vi danskere har fået mere mod på at kaste os ud i iværksætteri. Nye virksomheder blomstrer op overalt i Danmark. Hvor det i stigende grad er blevet populært at være iværksætter. De er typisk et sted i deres liv, hvor de ikke har familie. Der er jo ikke noget bedre tidspunkt. Det handler rigtig meget om, at vi har fået rigtig mange rollemodeller. Senest Løvens Hule. I 3 episoder følger vi unge iværksættere, der har taget springet. Det er fucking vigtigt. Fuck, hvor er det vigtigt. Så ja. Wow. Det er også det værste, det her. Det er noget festlokale. Det ved jeg sgu ikke. Det er drevet af stor passion. Det ved jeg sgu ikke, om jeg kan tillade sig at levere det der. Men de fortæller også, at det kan have nogle omkostninger. Faren med den her trend, det er jo også bare, at der er nogen, der simpelthen hopper ud i det, uden at være specielt godt klædt på. Det er også utrolig hårdt, og der er folk, der mister alt og så videre. Hvis man ikke er nerverne i orden, så skal man nok lade være. Det er sådan noget hjemmebyg. Sådan lige, hvad man finder på, når man ikke har en trakt. Nu skal det jo lige pakkes her til en udlejning her med noget lys. Så har jeg så, det er så kabelkassen, ikke? Så der har jeg alle de nødvendige kabler. Den er også bare tung. Ligner lidt sådan en rejsekuffert, men det er bare lige sådan. Så er det hele samlet deri. Det ligger lidt i ordet, ikke? Lyd til den fest. Lyd til den fest, det er en udlejningsvirksomhed, som der udlejer lyd, altså højtalere, diskolys, røgmaskiner osv. til en festlig aften. Og det er så til alle slags arrangementer. Og så da jeg var en 6, der købte min far et festudlejningsfirma, som hedder Fondeud Festudlejning. Og det var hele grundplanen i det, som jeg laver nu. Det startede med, at jeg synes, det var fedt at komme ud til kunder og se, hvor glade de blev, når de leverede til et festligt arrangement. Det er ikke at blive mange millionær og sådan noget, så skal jeg finde mig en anden branche. Så er det nok med, at jeg skal ud i min fars, og det kommer en dag. På et tidspunkt havde jeg tænkt mig, at jeg skulle få en ansat hernede. Så er jeg blevet nødt til sådan at skrive, hvad der har været. Så for eksempel til en lille røgmaskine, det har jeg jo gjort sådan nemt, sådan så jeg har en lille røgmaskine, og så har jeg en stor røgmaskine, sådan så det er nemt for folk, ikke? Så har jeg så sådan nogle stativcovers, sådan så det bliver sådan, man kan få det sat noget lys op igennem, og så kommer det til at lyse hele stativet op. Altså, hvis I kigger op i loftet, det er blandt andet sådan, det er sådan noget, jeg leger mest ud. Det er sådan noget LED-lyseffekter. Så op i hjørnet deroppe, der kan I se, der er en konstant lyseffekt, der bare skifter forskellige farver. Det er sådan lidt mere til det voksne publikum, hvor de måske ikke er så meget til alt det der hul om hej rundt omkring, ikke? Men det er som regel, det kunderne de leger, det er ligesom de her løsninger. Jeg kan faktisk vise jer en, hvis det er. Det skal også være nemt for kunden, så du får faktisk bare for 150 kroner, så får du en lyseffekt som det her. En lyspakke til 30 personer, det er 2 af dem her. Så det skal være nemt. Og så får du så et stativ med, og så sætter man det bare til strøm. Så når du sætter til strøm, så skal den lige registrere en gang, at du har sat den til. Og ellers så kører den her, og så skal den lige i gang. Og så når der kommer musik på, så kører den så efter. Jeg tror, der er utrolig mange virksomheder, som der hopper ud i tingene og ikke har en skid viden, når de starter. Sådan tror jeg, det er med de fleste. Altså, jeg vidste jo ingenting. Jeg vidste jo ikke engang, hvad et kabel hed. Jeg vidste, det var et strømkabel, der skulle om bag en højtaler, men jeg vidste ikke, hvad det andet var, og hvad det hed. Så du lærer det løbende, læser lidt om det måske. Og ellers så hører du nogen fra branchen, der siger, at det hedder det og det og det. Og når det er noget, du interesserer dig for, så ved du også godt, at så hænger det bare fast på en eller anden måde. For eksempel, lad os bare tage Crazy Daisy her i Næstved. Hvis det var, jeg kom derind,
Så stod jeg altid og kiggede sådan lidt, hvad er det for nogle højtaler? De kan da egentlig spille ret højt, dem der, kan de ikke det? Hvad er det for noget lys? Der kommer meget røg ud af den der. Og dengang, der var jeg jo fuldstændig idiot til det. Jeg anede jo ingenting af, hvad var. Og ellers i starten, der fyrede jeg mange hvide løgne af til kunderne. Det der, det er det, og det der, det er det. Jeg anede ikke en skid om det. Det var bare i gang. Så fandt jeg ud af det løbende. Så nu lyver jeg ikke. Det gør jeg ikke. Ikke så meget i hvert fald. Men jeg ved, hvad tingene de er. Så det skal de sgu ikke være bange for. Men i starten, der anede jeg det ikke. Men det finder du ud af, når du er i det. Lidt for ærligt måske, tror jeg. Nogle subwoofer er dem, som der producerer bas. De står sådan ligesom i front, så de ikke fylder unødigt. Og så er alle højtalerne til de forskellige pakker. Det er det festivalshøjtaler, det er sådan en soundboxe, som folk kender dem som. Det er sådan en Bluetooth-højtaler, der er vandtæt og nem, ikke? Så det er bare at finde den på telefonen, og så bare afspille derfra og finde den inde på Bluetooth, og så kører den cirka 40 timer på sådan en fuld opladt batteri. Og så kører den bare derudad, og den bliver så også lavet. Goddag. Ja, Christian. Det her med, at man har historie med hinanden, betyder også rigtig meget i forhold til, om man lykkes med idéer. Men også bare det der med at være en del af et familieforetagende. I dag så har vi jo færre ting til fælles. Altså unge lever jo deres liv på en arena, hvor rigtig mange voksne ikke kan være med. Man taler om et autoritetstab blandt forældre. Og så det der med at få lov til for eksempel at lave en virksomhed sammen med sin mor, eller en virksomhed sammen med sin far, betyder pludselig, at man i familien har en fælles arena. Og nogle af de unge, som vi har interviewet, der har gjort det sammen med forældre, har jo egentlig bare betydet, at man er kommet meget tættere på hinanden. Der er selvfølgelig også den risiko for, at man ryger på røven med det. Og tænker, at det er faktisk bedre at ryge på røven sammen med nogen, som man kender, og hvor man egentlig måske har nogle relationer, inden man går i gang, og også har en historie omkring, at selvfølgelig der er også svære ting, og den kan vi sagtens klare sammen. Det er jo det er så min fars sted, som der er festudlejr, ikke? Og det er jo så bare, altså han har været i gang i små 14 år, ikke? Og så har han så bare fået bygget det her op. Jamen det startede med, at da jeg var slut 6 år eller sådan noget, der fik jeg jo altid lov til at køre med i bilen, ikke? Og dengang der var det jo småudlejninger. Der var det jo slet ikke som nu, vel? Så der var det jo sådan noget med, at jeg kørte med, og min far sagde, har du lyst til at komme med? Jamen det var jo fint nok. Jeg havde jo ikke noget at lave i weekenden alligevel. Så har jeg altid kommet med, og så har det jo bare været sådan noget at være ude til nogle småudlejninger. Så blev det bare til mere og mere, ikke? Så lige pludselig kunne man jo godt have, jeg kan huske, da jeg gik til eksamen og sådan noget i skolen, der lige pludselig kunne jeg godt have 300 timer på en måned, hvor jeg bare kørte samtidig med at have eksamen, ikke? Fordi det bare voksede så hurtigt for min far, og så har jeg bare altid været med, ikke? Min far har altid sagt, at inde i testamentet, der er det i hvert fald sat til mig, at jeg overtager virksomheden. Når vi så er blevet uvenner for sjov, så har han sagt, at han donerer hele lortet til kattens værn. Men jeg vil altid joke lidt med, og ideen er lidt, at når jeg er færdig i Bygma, om jeg har 1,5 år cirka endnu, så må jeg så se, hvad vi gør dertil. Men så er planen lidt, at jeg begynder at købe mig så småt ind i virksomheden. Og så må vi jo se, at min far han er klar på at give afkald på nogle procenter allerede der. Her, hvor der er alle de borer her. Bag ved de lige borer, de 2 stakke lige borer her, der havde jeg hele rammen her, hvor jeg havde, der var 3 pallepladser på hver ramme. Så jeg havde 3 pallepladser nede, og så vil sige 6 pallepladser i alt, ikke? Så blev mig og min far uvenner desværre. For nogle folk, der lyder det dybt godnat, men jeg kan huske, at vi blev uvenner over, hvordan man skulle rulle en støvsugerslange sammen. Min far han har også haft et erhverv som rengøringsmand. Det har han stadig. Han har mange erhverv, sådan. Så han er lidt af det hele, kan man sige. Alt muligt mand. Og der var det bare, kan jeg huske, at vi blev uvenner. Vi havde haft lidt et problem med hinanden hele dagen, tror jeg. Ræsset lidt af hinanden. Og så endte det med, at jeg ikke rullede støvsugerslangen ordentligt sammen. Og så sagde han, at jeg ikke skulle kontakte ham igen. Så blev jeg pisse sur, og så blev han sur. Og så tog jeg hjem til min mor der. Og så sagde han, at jeg kunne godt pakke mine ting, og så finde et andet sted. Så fandt jeg et andet sted. Og så nogle måneder efter, så fandt jeg så et reelt sted, hvor jeg kunne bygge rede, ikke? Med mit udlejning. Så det startede der, og endte så med at blive næste. Jeg kan da ikke finde noget mere forfærdeligt, end hvis jeg blev dødelig uvenner med min søster, eller min mor, eller andet. Så jeg synes, når man skal lave virksomhed, prøv at lade være med at lave det sammen med nogen, man er for tæt knyttet til. Det er fint at lave noget sammen med en skolekammerat, for eksempel, som man bare er gode venner med i skolen. Men lad dig være med at tage din bedste venner og lave det sammen med, eller din søster, eller din mor. Fordi der bliver for mange følelser, og så bliver det for uprofessionelt. Og når man laver virksomhed,
så skal det være professionelt. Man bliver nødt til at tage nogle hårde beslutninger en gang imellem. Jamen, hvis din gode ven, du har lavet virksomheden sammen med, og han vil sælge, og han ikke er god til at sælge, jamen så skal han ikke sælge længere. Og det, jeg står til at sige til sin bedste ven, du skal ikke sælge mere for virksomheden. Det er ikke sikkert, at din bedste ven bliver særlig glad. Så vil han sige, jamen, jeg troede, vi var bedste venner. Jamen, det er vi da også. Du er bare en lortesælger. og det kan man sige til en person, man er ansat, eller en person, man ikke er så tæt knyttet til. Du er simpelthen utrolig dårlig til at sælge. Men når man siger det til en ven, så bliver det meget personligt på en måde, meget let. Og så bliver det sådan et tillidsbrud, hvor man sidder over for en anden og siger, hvor er det tarveligt. Og sådan er forretning bare desværre, at nogle gange bliver man nødt til, for at redde forretninger, medarbejdere og alting, så bliver man nødt til at lave nogle ting, som måske kan virke tarvelige, men som er nødvendige for, at virksomheden overlever. Og så er den faktisk stativ, task, 2 LED-lys og en røgmaskine. Det er en mindre 18-års, hvor hun har et lokal. Jeg tror lidt, det er et festlokal. Jeg har ikke lige været ude på Rolighedsvej før, men jeg tror, det er et mindre festlokal, hvor de mangler noget lys. Ikke? Jeg tror, de har højtalere i forvejen. Det må de næsten have, fordi ellers har det været dumt, at de ikke leger det for selveste lyd til din fest. Så må vi håbe, at vi ikke har glemt noget. Så jeg kommer altid derind med sindssyge sommerfugle i maven. Altså sådan næsten på randen til at have ondt i maven. Og det er fordi, at jeg tror, jeg har højere forventninger til mig selv, end kunden reelt har til mig. Så jeg kommer altid derind med bekymring for, om det hele kommer til at gå godt. Er det ikke her? Eller er vi kørt for langt, eller hvad? Nu skal jeg lige se her, hvad fanden den siger. Jeg ved godt, man ikke må sidde på sin telefon, mens man kører. Men nu gav jeg lige lidt noget her. Må det være noget, det ved jeg ikke, noget festlokale her måske? Goddag her. Har du tid i 2 sekunder? Til? Rolighedsvej, 25. Det her. Er det her? Det her. I noget festlokale? Det ved jeg sgu ikke. Nej, det ved jeg nemlig heller ikke. Prøv at gå rundt om det og gå op til karakteret. Fornemt. Tak skal du have. Nu har jeg selvfølgelig ikke hendes nummer, så jeg kan ikke engang give hende et kald. Men nu har jeg skrevet ting. Nu har jeg selvfølgelig glemt at tage min jakke med også. Så det er jo bare op ad bakke hele vejen igennem lige nu. Men det er også godt nok et underligt sted, hvis der skulle ligge et festlokale her. Mange de har lagt en plan med, sådan her kommer det til at blive. Og det kan jeg love dig for, at det kommer det ikke til at blive. Du skal være et unikt tilfælde for, at det kommer til at gå præcis snorlige, som du havde regnet med. Jeg har oplevet mange mærkelige ting. Det første, som de fleste nok oplever, det er jo dårlige betalere. Og så har jeg oplevet, da jeg startede dengang, hvor det virkelig begyndte at blive seriøst, hvor jeg også købte noget der hedder nogle soundboxe, som der er bygget til Roskilde Festival. Der oplevede jeg jo meget kort tid efter, at jeg havde haft en masse udlejninger med dem, og tænkte, hold nu kæft, nu begynder det at blive en succes. Ikke? Lige pludselig så var der en, der skrev, at han gerne ville leje begge 2, jeg havde på det tidspunkt. Og jeg hørte så aldrig mere fra ham. Og jeg har ikke fået de soundboxer tilbage endnu. Så der mistede jeg lige sådan små 10.000 allerede der. Og der var jeg jo stadig ny. Så det var jo mange penge for mig dengang, der bare røg ud af vinduet. Ikke? Og der havde jeg virkelig også lyst til bare at stoppe det hele og bare tænke, er det overhovedet det der, når folk kan være sådan der. Det lyder måske som det hele er en dans på roser, når man snakker iværksætteri, og det er det jo ikke. Jeg har selv gået konkurs, som jeg har nævnt 2 gange, og det har været noget af det hårdeste, jeg har prøvet i mit liv. Jeg har stået foran medarbejdere, der har gjort deres bedste og fyret dem, fordi jeg ikke har råd til at betale deres løn. Jeg har stået i en situation, hvor jeg hader at sælge selv. Jeg er ikke en god sælger. Jeg har stået i en situation selv, hvor jeg har lavet til marketingsalg, det vil sige ringe til folk og prøve at sælge mine produkter, selvom jeg hader det simpelthen. Jeg har arbejdet 17-18 timer i døgnet for at redde min forretning. Jeg har været igennem så mange ting. Altså, jeg har siddet i situationer, hvor jeg har skidt blod. Altså, det lyder klamt, og det er det faktisk også.
simpelthen ud af stress. Altså, jeg har været i situationer, hvor jeg har ønsket, at jeg fik et hjertetilfælde, så jeg kunne komme på hospitalet og bare ligge, og ingen kunne ringe til mig, og ingen kunne spørge mig om noget. Altså, iværksætteri er ikke kun succes og passion og alt muligt andet. Det er også utrolig hårdt, og der er folk, der mister alt og så videre. Så altså, hvad fanden kan man sige? Hvis man ikke er nerverne i orden, så skal man nok lade være. Altså, så skal man måske lade sig ansætte en iværksætter et sted, hvor man får sin løn. Det er ikke bare en dans på roser, men jeg vil ikke være det foruden. For mig har det været fantastisk, og det har også været forfærdeligt på nogle punkter. Men ser jeg tilbage på alt det, jeg har oplevet, og alle de mennesker, jeg har mødt, de spændende rejser, jeg har været på, de spændende arrangementer, jeg har været inviteret til, altså alle de muligheder, det har givet mig i mit liv, så vil jeg ikke have været det foruden. Og jeg tror faktisk ikke, man kan finde mange iværksættere, der fortryder særlig meget. Og det kan være selvfølgelig nogle enkelte, der er endt i en eller anden afgrundsdyb gæld og sidder og bander over det. Men ærligt, så tror jeg faktisk, de fleste vil sige, jeg havde sgu gjort det helt om endnu en gang. Det tror jeg honestly. Men vi er alle sammen forskellige mennesker, og vi skal jo ikke alle sammen være iværksættere, så har jeg jo ikke nogen at ansætte. Men så fandt vi ud af det alligevel. Så se, de havde højtaler i forvejen, så det er nok derfor, hun kun har lavet lys. Men lad os komme ind med det. Altså vi har den der, så vil vi sætte en til op, og så vil vi sætte sofaen, og så nok fodboldbord. Ja. Så jeg ved ikke, om det kan være stort. Jo. Altså, jeg kan sikkert trække noget strøm om bagfra, så hvis vi nu siger, at I sætter det sådan her, eller hvad? Ja. Så kan jeg jo... Okay, ja. Jo, det er klart. Kunne faktisk også lave snigeren, og så sætte det om bagved, så der ikke er nogen, der kan se det, og så bare sætte lidt lys og stikke over. Prøv lige at se, om det kan lade sig gøre her. Og så spiller man det så sammen med en bold. Efterfølgende. Det synes jeg er det fede. Nye udfordringer. Altså, uanset hvor velforberedt du er som iværksætter, også med mig, så kan det altid ske fejl. Jeg kan ikke glemme noget, eller det her, jeg har ude nu her, det kan gå i stykker, eller nogle gange så skal det være pænere end andre. Her der behøver det ikke være så pænt, fordi der har vi en facade foran. Så det er derfor, jeg behøver ikke gøre det så pænt lige nu. Nu skal jeg lige have mine kabler her. Men så er det eneste, der bare lige venter, det er, at røgmaskinen lige skal varme op. Og så er vi faktisk godt kørende. Jeg bliver nødt til lige at få noget video og sådan lidt til Facebook. Bruger det blandt andet til Facebook. Bruger det til Instagram. Så bruger jeg det til min LinkedIn-profil. Og så bruger jeg det til YouTube sådan inde på min hjemmeside. Og så ser det bare fedt ud, at folk kan se, hvordan det ser ud, end at du bare får et billede af en lyseffekt. Ikke? Det ved man jo ikke, hvad man skal forholde sig til. Så. Way. Men det ser noget federe ud, når der kommer røg på. Det er sgu kedeligt uden. Fordi så kan du bare se det på væggene. Her der kan du så også se det i luften, ikke? Jeg tænker afhentningssøndag. Vi skal være ude herfra klokken 9. Men det er fint. Det finder vi ud af. Det er nok bare dig, der har det hårdest, tænker jeg. Ja. Så. Men hvis der er noget, når du nu skal sætte det til, så sæt det lige til et kvarter før eller sådan noget. Fordi så kan røgmaskinen lige nå at varme op. Det er sådan en stor, stor processor, der sidder inde i, der hele tiden skal opvarme røgen, ikke? Så den skal lige nå at varme op. Det andet, det kører, for du sætter stikkontakten i, så kører det bare, ikke? Altså kunden virker meget tilfreds. Jeg laver altid den der, spørger dem og lige bedømmer om, hvordan og hvorledes, som de mener, der skulle være noget anderledes, eller om de er tilfredse, om der er noget, de gerne vil have om, ikke? Og der sagde hun, at der synes hun, det virkede perfekt. Så det er jo bare guld i mine ører, ikke? Altså, at man ligesom får at vide, at jamen, det kunne ikke være anderledes. Det er jeg sgu glad for. Det er altid nederen, når man får at vide af en kunde, at jeg mener godt, at det kunne være sådan og sådan og sådan i stedet for. Men man ved sgu aldrig, hvad der venter en, vel? Så jeg kommer altid ud med sommerfugle i maven, og jeg er altid færdig med en god fornemmelse i maven. Fordi jeg ved, at jeg giver den 100%, og det jeg ligesom kan, ikke? Og så ved jeg bare, at jeg går derfra, når det er mig selv, der har sat det op, og så virker det bare.
Så jeg går altid derfra med en god fornemmelse i maven. Min kammerat. Dag. Kan du heller ikke? Ej, hvor er det koldt, mand. Kom her. Har du lige fået fri for bygge mig, eller hvad? Nej, jeg er ude af hjemme. Når er du i bad eller hvad? Nej, jeg er ude at spise. Har du spist? Ja, det er. Det er dårlig stil, synes jeg, når vi havde en aftale. Mor lavede på det. Gjorde hun det? Fedt. Ej, jeg har glemt at slukke soundboxen, mand. Nå, hvad skal vi lave i dag? Jeg ved ikke. Alt muligt. Jeg tænker lidt, vi skal på chill, ikke? Var det ikke aftalen? Men nu hvor du så heller ikke kan holde dine aftaler med, at vi skal spise sammen, så holder du vel heller ikke dine andre aftaler, idiot. Nå. Så venter vi lige til droppet. Så kommer det her. Og så er det ligesom weekend, ikke? Jeg elsker selvfølgelig også min far, det er ikke det. Men vi har bare altid, hvor vi har været ude til familiesamkomster og sådan noget, så har de altid så kigget på os mærkeligt små. Hvorfor sidder I og snakker om telte, og hvorfor sidder I og snakker om højtalere og udlejning? Det er bare noget, der har ligget lige til højrebenet og naturligt for os. Så det der lidt en far-søn, reelle far-søn forhold, det bliver nok også lidt spoleret, i og med at du starter virksomhed sammen. Så altså hvis, jeg ved det ikke, altså det er svært. For mig, der har det både været guld værd og ikke guld værd at have familie og virksomhed sammen. Men jeg synes ikke, du skal blande det sammen, fordi det hører bare ikke sammen. Familie hører for sig i en kasse, og virksomhed og karriere hører sammen i en anden kasse. Lad være med at blande det, fordi det kan hurtigt blive noget roderi. Jeg siger ikke, det bliver det for dig, men det er det i hvert fald blevet lidt for mig. Ja, hvad synes du egentlig om lidt til din fest? Jeg synes, det er flot. Helt seriøst, jeg synes, det er flot. At starte for 0 og så arbejde sig op med det, han har i dag. Det er fint. Hvordan har samarbejdet været? Har det altid været let? Har det altid bare... Far og søn? Nej. Det er svært som... Jeg tror, det er svært at være søn af en, som gerne vil bestemme. Og bestemmer. Han vil jo også gerne have noget indflydelse, men der er man jo nødt til at skære lidt igennem en gang imellem. Men jo, det har fungeret. Det er fint. Altså ingen tvivl om det. Jeg har været rigtig glad for, at han har været her. Og jeg håber da også, at han kommer en dag og siger, at nu er det mig, der skal prøve kræfter. Så trækker jeg mig tilbage.